Yeehaw! Frederiksberghallen i Sorø var lørdag aften fyldt til sidste plads af folk, gamle og unge. Måske flest noget ældre end helt unge. Næsten alle med cowboyhatte på. Og alle uden undtagelse med kærligheden til den gode, gamle, traditionelle countrymusik i deres hjerter og dansesko. Anledningen: Sorøs countryklub Kaktus og dens 25-års fødselsdag. Til at åbne ballet, nærmest kluborkestret fra de første af Kaktusårene, Sorøs egen Dilechancen i genopstandelse efter 18 års stilstand. Med sangerinden Hanne Vindborg, der før hun fik sunget så meget som en strofe, kunne se dansegulvet blive fyldt. 1, 2, 3, 4 sekunder, så var det bare fyldt, ikke? Og folk så billeder, og det var ligesom gode gamle dage. Vum, sagde det bare, ikke? Ja, velkommen i Kaktusklubben, der for lidt under 25 år siden fik sin egen slagsang af Hanne Vindborg og Dilechancen. Dilechancens guitarist og indimellem også sanger, Kim Lisbygt, var en af pionererne bag Kaktusklubben for 25 år siden. Vi er jo nogle mennesker i Danmark, som rent faktisk godt kan lide den slags musik, ikke? Og vi havde så fornøjelsen af at spille noget af det, og det var jo ikke ren country, vi spillede alt sammen. Der sneg sig jo også et rocknummer ind og et Shadows-nummer og sådan noget, ikke? Men sjælen og hjertet, det ligger vel mest hos countrymusikken, ikke? Og så tænkte vi på, at der må der være andre her på Midtjylland, som har det fuldstændig ligesom vi har det. Og så var det vi ved et job i et lokalt forsamlingshus. Der havde jeg trykt sådan nogle A4-ark, om der var nogen, der var interesseret i at være med til at stifte en klub og være med til det opbygningsarbejde, der var. Og der har vi sat et kontakttelefonnummer på, mit telefonnummer og min adresse, og der mødte altså nogle mennesker op, og så, ja, det var starten på Kaktusklubben. Ja. I begyndelsen, de første gode 5 år af countryklubben Kaktus' eksistens, blev Sorø et countryens mekka på Sjælland. Der var stort anlagte countryfestivaler gennem nogle år i Sorø, og meget tit store navne som Charlie McCoy, Wanda Jackson, Tamar Rosanes, Teddy Edelman og Esther Brohus i Alsted Forsamlingshus, som var klubbens hjemmebane, indtil Kaktus nu er rykket ud i en anden udkant af Sorø til Forsamlingshuset i Lynge, hvor Kaktus står for en halv snes countryarrangementer hvert år. Og der er kommet nyt blod til klubben, for eksempel klubbens kasserer, Vicky Lund Frederiksen. Jeg er 35, og jeg var 10, da det hele startede, så jeg var med fra start sammen med mine forældre. Så jeg har fået det ind med modermælk nærmest. Det var naturligt at komme der. For mig er country en livsstil. Altså når man kommer hjem i mit hus, så er der country western over det hele. Jeg er gift med en musiker. Da vi blev gift, var det også et stort country western bryllup, vi holdt. Så det er en livsstil. Det er ikke et eller andet, der er bare i blodet på dig. Altså nogle er til house, nogle er til techno, og jeg er bare til country. Hvad består den livsstil i? Hvordan ser det hus derud? Jamen udenfor der har vi træer, der er skåret som cowboystøvle og guitar og violin. Og inde i huset, jamen der har vi plader på væggene, vi har plakater i skabet, jamen der hænger alt muligt tøj, hentet hjem fra USA blandt andet, og hatte, så... Dem, hvis I har nogen i jeres omgangskreds, der ikke er til country, hvordan tror du, de opfatter jer, så nogen som jer? Anderledes. Hvordan anderledes? Jeg tror bare, at... Altså, jeg kan jo sige, at jeg er opvokset med country, og det blev jeg jo mobbet med, fordi det var ikke velanset. Men når jeg ser på nogle af dem i dag, jamen, så kan de jo egentlig godt lide country alligevel, når det kommer til stykket.